Jo, velkommen tilbage til endnu en video. I den her video skal det altså handle om en monitor review. Og jeg har endelig fået en monitor, som forhåbentlig kan hjælpe med at gøre mine billeder lidt mere sprøde, fordi jeg har allerede en skærm her, men jeg har været mega utilfreds med det billede, den har givet. Så hver gang jeg har redigeret nogle billeder eller lavet en video, så når jeg skulle se det på min bærbare computer eller på min telefon, så har det givet det helt anderledes resultat end det, jeg så på selveskærmen. Så jeg håber på, at denne skærm BenQ Design Monitor, som hedder PD3420Q i 34 tommer, kan give mig et bedre look på de ting, jeg laver. Og så jeg ikke skal ind og justere det igen, når jeg endelig har fået sendt det videre til min computer og telefon osv. Den her skærm har jeg glædet mig til at unwrappe i virkelig lang tid, fordi nu har vi haft jul og sådan noget, og det er nytår lige om lidt. Så nu skal det altså ske. Men ja, den pakker jo ikke ud af sig selv. Men jeg tænker, først så skal vi have pakket den anden skærm væk, så det gør jeg lige hurtigt. Lige læser op detalje her. Ecofax Mercury Free LED Backlit Display BFR PVC Free Chasing Plastics Eco-Friendly Ink Printing and Packaging Box. Så da de lavede den her skærm her, så har de altså også tænkt på miljøet. Okay, lige hurtigt ind i boksen. Masse kabler. Individual Calibration Report. Hotkey Puck, flere kabler. Er det her. Det her det er foden, og den virker rigtig solid. Og det tænker jeg, det skal der i hvert fald være til sådan en stor skærm. Wow. Så kommer vi til selve skærmen her. Så ser skærmen ud. 34 tommer. Helt widescreen. Lige i det første blik, så synes jeg, den ser rimelig sprød ud. Så lad os håbe, at billedet bliver lige så sprødt, som den ser ud. Men jeg tænker, at måske jeg lige skal montere fødderne på først, inden vi gør noget her. Jeg ved ikke lige, hvor meget arbejde der er i det. Eller om det egentlig bare er... Det virker som om, man bare lige skal klikke den her på, og så er den egentlig bare... Ja. Så nemt er det. Det smarte ved det, er, at jeg skal ikke rigtig bruge noget værktøj. Der er sådan en lille skruemekanisme her, som man bare lige kan hive op, så jeg skal ikke frem med skruetrækken, så jeg kan bare dreje den her rundt på. Sådan her. Ui. Og så skal vi hurtigt sætte nogle stik i. Så langt, så godt. Prøv lige at tænde min computer her. Der var den. Okay, det er selvfølgelig lidt svært at vise, hvordan billedet ser ud på kamera. Men jeg kan allerede sige nu her, at den blanke skærm giver 100 gange bedre look, end jeg havde på min gamle skærm, som var lidt mat. Farverne umiddelbart ser en lille smule off, men det kan man jo heldigvis indstille. Men jeg tænker lige, vi prøver lige at tænde her, så ser vi, hvordan det ser ud. Jeg har også tænkt mig at bruge den her skærm til gaming, så det er ikke kun til at sidde og arbejde på. Til gengæld skal jeg lige se, hvad det her Hockey Puck G2, hvad det er for noget Quick Switch Between Customized Modes. Så hvad er det egentlig? Så den her Hockey Puck. Okay, det var ikke Hockey Puck, der stod, men der stod en Hotkey Puck G2. Og det er altså sådan her, den ser ud. Det du kan bruge denne Hotkey Puck til, det er nemlig at indstille de forskellige farvetoner, du gerne vil have på skærmen. Når det nu er sådan, at jeg arbejder mest med billeder, så er sRGB nok det, jeg helst vil arbejde med. Så jeg kan sætte den til 1, 2 eller 3, og jeg kan få den også indstille lyset på skærmen, så den er mere brugervenlig, når det vil være min sengetid osv. Så det er det, du bruger din Hotkey Puck til. Og det synes jeg er sindssygt. Altså convenient, altså det er bare nice med, at man ikke skal ind og finde indstillinger, så kan du bare dreje på hjulet her. Det er et kæmpe plus for mig, så det vil jeg lige sætte til os. En anden ting ved den her skærm, som er super fedt, det er, at selve baseplaten her, som skærmen står på, den er lavet metal, fuld metal, og så selve pinden bagved, den er lavet i plastik, men den er super, super funktionel, og der skal altså ikke meget til, før man bare kan trykke den her op. Og det er altså rimelig overraskende, at man stadig kan holde sig selv op, når skærmen er så stor, som den er. Og så kan den selvfølgelig også dreje til højre og venstre. Prøv at tjekke det her engang. Bare ved at dreje på det hjul her, så kommer menuen op på selve skærmen. Så meningen med denne Hotkey Puck, det er helt sikkert for at gøre det lidt nemmere for dig at styre skærmen og indstille det, ligesom du gerne vil have det. Jeg kan huske på de gamle skærme, der er der altid sådan en knap på siden, eller under eller på bagsiden, hvor du skal stå og prøve ligesom at trykke dig frem til, hvordan det ser ud. Og det her, det gør det altså bare 100 gange lettere. Udover det, så er der 8 stik om på den bagsiden af skærmen. Og der er selvfølgelig HDMI-stik, og der er USB-C-stik, og alle de andre stik, som man også kan bruge.
Men de har også lavet nogle genveje herovre på den anden side her, til f.eks. USB-stik eller jack-stik. Og hvad var det sidste? Og selvfølgelig også USB-C-stik. Så det jeg tror, at da BenQ gik i gang med designet på skærmen, det var bare for at gøre alt lidt nemmere for dig som forbruger at bruge skærmen. BenQ reklamerer jo også med, at det er en designermonitor, så derfor skal farven være helt perfekt til, inden om du laver video, film eller gaming, så skal det hele bare være helt perfekt. Og der følger sådan en calibration report med, så du går ind og måler, hvordan farven skal være. Hvad så? Du var helt stille. Du styrer altid på mine videoer. Det var en pause. Jeg står og jeg kunne høre, du gik derude. Er stedet med dig? Ud og tisse. BenQ har også installeret et par højtalere op i toppen. Når jeg alligevel ved, at jeg ikke kommer til at bruge det, så har jeg ikke tænkt mig at teste. Og jeg har allerede også muted det, så det er jo egentlig ligegyldigt. Men jeg tænker, at vi lige skal ind og se, hvordan det ser ud, når man ser en video ind på YouTube i hvert fald. Så lad os gøre det. Jeg synes faktisk, det giver et herregodt, sindssygt billede, når jeg bare sidder og kigger på den. Altså meget bedre end den gamle skærm, jeg havde. Okay, jeg kan lige så godt sige det med det samme. Kæmpe upgrade i forhold til den gamle skærm. Kæmpe. Vi kan lige prøve at åbne Photoshop også, og så lige hurtigt se, hvordan det ser ud med, når jeg redigerer billedet i Photoshop. Det er selvfølgelig sindssygt svært at vise på YouTube, hvordan billedet ser ud i forhold til farve osv. Men jeg synes, den fungerer sindssygt godt. Farven er on point. Skarpheden er on point. Så nu vil jeg egentlig gerne lige prøve at tænde for min PlayStation 5. Og se, hvordan tingene ser ud. We're exposed. Så samlet set, så synes jeg, at den her monitor fra BenQ, nemlig PD3420Q34-tommer, er virkelig alle penge værd. Den står for det meste til omkring de 7.000 kroner derude. Så de konkrete specs, det er en 21.9 Ultra Wide QHD, Display HDR 400 AQ Color Technology, og så en Mac ready til os Apple Nerds. Noget som jeg også synes, vi skal sætte fokus på, det er, at det er en Skreel Real Estate. Altså der er mere plads, når der redigeres film i Final Cut Pro eller Premiere, eller billeder i Lightroom eller Photoshop. Og hvis du ikke fik det med første gang, så er det altså også en 34-tommer 2K skærm. 100% sRGB og 98% P3 Color Spaces. BenQ reklamerer også med, at der er en bedre kontrast og lys og bedre farvemætning uden forstyrrelser. Og jeg er sikker på, at jeg bliver sindssygt glad for at sidde og redigere min film og billeder på den her skærm, og jeg ikke skal justere det endnu en gang, når jeg har fået sat det ud på nogle forskellige platforme, på min computer eller på min telefon, at de ser nøjagtigt ud, som de gjorde, da jeg sad og arbejdede på den store skærm her. Endnu en gang, tusind tak fordi I så med og gad at se den her review, og måske kan det give jer nogle idéer om, hvad I selv er ude efter. Jeg ved i hvert fald, at jeg kommer til at lave noget rigtig fedt content og arbejde på den her skærm her. Og som altid, hvis I kan lide det, jeg laver, så husk at slå på den der notifikationsknap, så misser jeg en video, skriv en kommentar i kommentarfeltet, og slå på den der like-button, og så ses vi næste.